Sort snak. Sort snak er glæde. Sort snak er paranoid. Sort snak er vrede. Sort snak er brunstig. Nej, brunsviger. Det kan vi alle sammen lide. Undskyld. Sort snak er grædefærdig. Sort snak er hyperaktiv. Hej Pingo. Løjse. Har du Nej, det er det ikke. Du skal ikke giftes? Nej, For fanden har du sådan en pingvindragt på med sådan en hale og... man må da have lov til at drømme. Altså det. Er det forbudt i den her verden også? Nej, det er bare lidt Er du mærkeligt. måske selv gift? Nej, heldigvis for det. Men det er lidt mærkeligt, du står sådan, når du er kvinde. Burde du være sådan en stor kjole på? Står du og siger til mig, at jeg er en kvinde? Action. Altså, tror du, at jeg er en kvinde? Så skulle du se, hvilke mandlige kræfter jeg har indeni. Og jeg kan fyre den her lige i dit fjes. Okay. Jeg har nogle andre ekstra... Det kan godt være, at jeg ser lidt kvindelig ud af til. Men indeni, så gemmer der sig en løve. En mandlig løve, der vil springe ud. Nogle meget voldsomme kræfter i den der arm der. Ja, jeg tænkte på. Skal du ikke se mine aktioner? Så nu, ja. Morten Kork. Nej, det var det noget værre noget, var. Ja, det var det. Du skal da med ind og have en kop kaffe, Ja, det skal jeg skyde lige midt i mødet, ikke? Det var da noget værre noget, var. Ej, puha! Du kan bare få et bad, når vi kommer indenfor. Det skal du slet ikke tænke på. Jeg ligner jo lidt ham det Jeppe fra Bjerg der. Ja, ej, sikke noget rod, hva'? Vi skulle vel aldrig have den kop kaffe. Ja, kunne du også tænke dig en lille småkage til? Jeg kan ikke altid godt. Ja, det er så lækkert. Jamen, ved du hvad, det er Gerda inden fra den anden gårde i år. Ja, det er Gerda, der har vagt det. Ja, Gerda, hun kom med dem her i morges. Nej, ved du hvad, de har sådan en lille... Sådan, hun kommer med småkager til mig, så får hun lov til at gå ud og plukke nogle af æggene fra hønsene derude. Fiktion. Fiktion. Har du æg, man kan plukke i hønsene? Det sidder oppe i hønnen. Og så kan man stikker hånden op. Og plukke æg ud? Ja. Er det noget, du kunne tænke dig at prøve? Om jeg kunne tænke mig at prøve at plukke et æg? Ja, inden fra hønens indre. Du har vel ikke en høne, man kan plukke den af? Det vi prøver i dagens anledning med dig. Du sætter dig der. Skulle jeg ikke plukke et æg? Det var ikke nogen, der skulle prøve at plukke. Jamen, jeg viser dig først, hvordan man gør. Nå, så prøver du at vise. Pause siden 1982. Du har Gerda. Ja, Kan vi godt se filmen færdig nu? Ja, men skal vi så ikke stoppe vores pause, så vi kan se den sammen igen? Fordi nu har vi holdt pause på den i rigtig lang tid, og vi har holdt pause. Vi har holdt pause i filmen siden 82. Så hvis jeg nu går herned, og så vil du ikke godt ende den her pause sammen med mig, så vi kan komme sammen igen? Jo. Gyser. Vil jeg det? Du skal! Vil jeg det? Du skal begynde med mig! Hvad sker der, hvis jeg gør det? Så går det hele i vasken. Og filmen starter igen. Filmen starter. Starter den igen. Vi kan prøve at tænde den. Nej, lad med det. Hvorfor ikke? Så du, hvor den stoppede? Kan du huske det? Det var ved 1 minut. Børnetime. 20 sekunder. Det var det sjoveste, den stoppede. Ja, det var virkelig sjovt, ikke også, lille ven, ikke også? Kan du finde ud af det der VHS noget der? Det var jo det, vi brugte i rigtig gamle dage. Ja. Dengang jeg var barn, så havde vi VHS. Ja. Det var sådan en stor kassettebånd, i stedet for sådan en lille DVD, som vi har i dag. Ja, det er nogle store DVD-skiver. Det er aldrig firkantede DVD. det- Den kan ikke komme ind i min videoafspiller. Western. Altså, det er enten dig eller mig i den her verden, ikke? Eller filmen. Eller filmen. Vi ser, hvem der trækker først. Jeg trækker Walter med blæsten. Jeg har ikke nogen! Ingen hovedpine. Altså, de her piller, ikke? Ja, De hjælper på alt. også med hovedpine. Ja, også hovedet. Ja, Det kan vi godt sige, at de gør, fordi ja, det skal vi bare. det var virkelig en våd aften i går, altså. Jeg vågnede op her klokken
3 eftermiddags. Jeg endte ikke, hvor jeg var henne. Det regnede da ikke i går. Det var der, hvor jeg så gjorde det. Ja, det var nede i en baggård dernede. Men dernede? Ja, Okay, jamen, du er også sådan meget Ja. våd over det hele. ja men der var en eller anden hjemløs, der tissede på mig, så det var det. Tragedie. Det er jo... Og så gik han bare. Han var hjemløs. Fuldstændig hjemløs. Ja. Og der lå jeg badet i hans tis. Jamen, altså, det er jo som at være en lille mus på jorden. Ja. Den har ingen sted at bo. Den må bare flygte fra alt. Hele tiden. Kan du forestille dig, hvordan det er at være en lille mus? Uden noget hjem. Og den store kat kommer og tisser på dig. Krimi. Det er frygteligt. Det er utrolig frygteligt. Men vi er nødt til at opklare det. Vi skal finde ud af, hvor den hjemløse blev af. Vi er nødt til at opklare det her. Prøv at se der. Det er hans tis! Hvis vi nu tager en DNA-prøve, så kan vi spore ham. Ja. Tror jeg nok. Prøv at lufte mig frem. Ja, okay, så prøver jeg lige at putte noget stof i det her. Se, det blev blåt. Det betyder, at der er kulsyre i. Reality. Ja, altså, det er jo ligesom det her, ikke også? Det er jo sådan Ja. lidt... Sådan ser det ud i dag. Jamen, så ved jeg godt, hvem det er. Ham mødte jeg nede på hovedgaden forleden dag. Og så, jeg gik bare der, og så gik jeg sammen med nogle andre, og så kom der lige en der, og så sagde jeg... Det, Og så tænkte du, han skal være med i Single-liv. Ja, det var fordi, han så ud til, som om han kunne tisse og alt muligt og sådan noget der, så jeg tænkte, han skal sgu være med i single-liv, ikke også? Han skal jo have Ja, pænt udseende for at være med i et reality-show, ikke Han også? er bare så nice. Giv mig et kram. Er du ked af det? Ja. Nej, så kom i min arme. Jeg skal nok trøste dig. Ja, okay. Må ikke lige sådan der ting mig. Ja, hvor er det godt. Det er godt, kom. Du er godt nok blevet stor, Oscar. Ja. Jeg kunne næsten ikke nå rundt om dig, jo. Hvad har du gjort ved dig selv? Dilettant. Ja. Det er dig, der skal sige noget nu. Hvad er det nu? Jeg er Modig. modig og meget Varsom. farlig. Varsom. Hvad betyder det? Komedie. Nå, er du varsom? Nu skal du se her. Nej, der ventede jeg. Ja. Nej, det er simpelthen også bare fordi, du blev så stor, så kan du vælge Ja, mig. nu skal du se. Prøv det her. Nu gør det igen. Bum. Nej, Der gik det lidt langsommere. Nej, jeg tror faktisk også godt, jeg kan vælge dig. Romance. Du er ramt lige der, hvor hjertet slår. Jeg ved, det er det, du bedst kan lide til. Ja. Rør mig igen. Nej, det er godt. Det føles godt. Nej, hvor dit blod det strømmer gennem dine arme og hen til mit hjerte. Giv mig et kram. Ja. Vi er Sort Snak, og vi glæder os til at høre fra jer.